Optager vi? Mhm. Godt sige, at det her, det er altså the cool shit. Yeah. Ja, nogle flere. Tag et billede af Mads, mens han sidder med min guitar, så folk tror, han spiller guitar. Og der er op. Sexy beast, hva'? Så. Det var koldt herude af muligt. Så, Mads, guitarist i Overfik Egg, nu med custom made handske. Ja. Fordi jeg spiller så hurtigt, at ellers så går der ild i mine fingre. Okay. Så jeg er nødt til at binde lærred om den, for så går der nemlig ikke ild. Okay, et brandsikkert lærred. Ja. Der var en finger. Jeg kan ikke spille. Du kan ikke spille, nej. Hvad laver du egentlig her? Det ved jeg ikke. Det er vores ynkelige lille groovy. Han vil gerne have sex med os, men vi vil faktisk også have sex med ham. Vi siger det bare ikke højt, når han hører det. Skal du ikke have sænket den ene af dem? Jeg skal sænke dem alle sammen. Det må jeg gøre Du skal sænkes. i morgen, Din mor tror skal jeg. sænkes. Dit ansigt skal sænkes. Din mors ansigt skal sænkes. Og her har vi Emil, guitarist i Overfik Egg. Ligesom mig. Jeg er også guitarist. Vi er faktisk alle sammen guitarister i Overfik Egg. Ja. Der er ikke brug for andet. Det er verdens bedste instrument. Første, anden, tredje, fjerde guitarist. Overfik Egg består kun af guitarister. Yeah. Og Emil er god til at spille e-mol. Og jeg er ikke så god til at spille. Mads, han kan bare godt lide at sidde med en guitar. Han kan lide at se ud, som om han kan spille. Folk tror, han kan spille, fordi han har så langt hår. Er det ikke sådan, at man spiller guitar? Noget af den stil. Hej Rasmus. Hej Emil. Hvordan er det at blive filmet konstant? Jeg kan godt lide. Jeg har en linselus. Jeg smider tøjet, hvis det bare over. Smid tøjet. Jeg smider tøjet. Jeg er klar til at smide tøjet. Se, jeg er helt Ej, nej. Det er ikke for børn. Du begynder at ryste, fordi du er så awesome. Du har skæld. Ja. Det der bjæl der, mand.